Okay, det blæser jo altid i Danmark. Vi har vestvendte vinduer, og jeg ved ikke, om I sådan kan fornemme det, men de bliver super hurtigt beskidte. Og det er altid mega ulejligt, fordi vi skal have gæster i weekenden. Og nu viser jeg lige, hvor hurtigt og hvor nemt det er faktisk at få pudset sine vinduer. Jeg har fundet Winnie frem og forberedt hende lidt. Der er kommet lidt vand på, der er kommet en klud på, og nu skal vi simpelthen bare ud og have sat hende på ruden. Alt hvad jeg gør, det er bare, jeg tager Winnie, sætter hende på, trykker, og så er hun klar. Så har den suget fast, og nu er den klar. Så er vi klar til den sidste gang. Og nu vil jeg lige sætte mig og klippe videoen færdig her, imens hun tager sidste vinduehul. Så er Winnie færdig. Jeg har slukket, og hun falder selv af, så det er godt lige at holde ved hende. Jeg tror ikke engang, det her det tog mig 10 minutter at få pudset vinduerne. Og har I brug for rene vinduer, så tag lidt kig ind.